Jeg tror, at den største oplevelse i mit liv, det var dengang, jeg var med i MGP. Næste sanger på scenen er 8 år gammel. Hun hedder Kastanje og er fra Valby, så hun er næsten på hjemmebane. Med sig på scenen har hun Mia, Siri, Anton og Frederik. I dag er Mia 17 år gammel og bor i Gilleleje. I hendes fritid går hun på Ribskov Gymnasium i 1. S. Da Mia var mindre, var hun baggrundsdanser i MGP, som er et børneprogram, hvor små, håbefulde sangere i alderen 7-15 år kan stille op med en sang, de selv har skrevet. Mia var en af de heldige, der med sit hold gik videre. Det hele startede med, at jeg en morgen vågnede og fået en sms fra min danselærer Camilla, som spurgte, om jeg ville være baggrundsdanser i MGP. Og det er fordi, at Camilla var nabo til hende, som sang. Hele forløbet varede sådan 3 måneder, hvor vi lavede musikvideoer og prøvede tøj og havde generalprøver og alt muligt. Hej, jeg hedder Kastanje, og min sang er med i MGP. Sara og Felicia, de skulle ud i byen og danse. Sangen var skrevet af Kastanje, som skulle synge sangen, og hendes far, Michael, som også er jazzmusiker. Og sceneshowet og tøjet var bestemt af DR's folk. Jeg optrådte bag ved Kastanje, som sang Sara og Felicia, og med mig dansede jeg sammen med Siri, som også er en af mine gode veninder, og så var der 2 trommeslagere, som hed Anton og Frederik. Det bedste, jeg husker fra MGP-tiden, det var, da vi boede på et hotel de 3 dage op til det store show, og der om aftenen sad vi nede og sang sange og spillede guitar og sådan noget hyggeligt. Jeg kan huske ret meget af dansen, fordi vi dansede den så mange gange og øvede den så mange gange, så den hænger lidt fast. Og ja, nogle gange så danser jeg den, men det er mere sådan, hvis jeg er til fester, og folk vil have, at jeg skal lære dem det. Efter MGP, der havde vi sådan et år, hvor vi var ude og optræde nogle forskellige steder, som Legoland og hernede i Gilleleje til Barkfesten. Jeg snakker ikke rigtig med nogen af dem, som var med i MGP dengang. Jeg snakker selvfølgelig stadig med min meddanser, Siri, fordi at vi bor i samme by og har samme venner og sådan noget. Mia dansede sammen med en af hendes rigtig gode veninder, som hun har kendt siden de små klasser. Hun hedder Siri og bor ligesom Mia også i Gilleleje. At være med i MGP med Mia, det var rigtig sjovt. Det var en oplevelse, hvad kan man sige, for livet. Det lyder virkelig cheesy, men ja, det var det. Da vi stod i det, synes jeg ikke, at det var sådan noget mega specielt. Men efter sådan her, når jeg så sagt det til folk og sådan nogle ting, så er det jo, det er en god oplevelse i hvert fald. At optræde foran så mange mennesker, det var sjovt. Jeg kan huske, at vi var ikke engang sådan mega specielt nervøse faktisk. Jeg tror bare, vi havde gennemøvet det så åndssvagt mange gange, så det var bare rutine på en eller anden måde. Men ja, det var sjovt. Inden MGP-forløbet var mig og Mia ikke sådan specielt tætte. Vi var klassekammerater, som vi nu er, altså vi var gode venner. Men under MGP-forløbet og efter især er vi blevet meget tættere på hinanden. Og det værste ved at være med, det var nok tøjet, mig og Mia havde på, og det hår, vi også fik sat. Vi var ikke helt enige med stylisten, men vi skulle ikke rigtig sige noget. Så det endte med, at vi var lidt, vi følte os ikke helt tilbage til det, vi havde på i hvert fald. Mia og hendes hold gik videre til finalen, men vandt desværre ikke. MGP har helt klart givet mig den største oplevelse i hele mit liv.
Stå